Før jeg dør, vil jeg slendre byen igennem en sidste gang. Det skal være mit sidste beskedne ønske. Jeg vil gå på mine fødder igennem min by, igennem København, som jeg har gjort så mange gange før. Og jeg vil vide, at det er den sidste gang, og jeg vil vælge min rute med omhu. Jeg vil gå ned ad Istedgade eller Vesterbrogade. Og jeg vil gå ned ad alle de små, solløse sidegader med alle deres nedlagte butikker. Og jeg vil se på alle antikvarudstillingerne af gulnede gardiner og fedtede gasapparater. Og jeg vil gå igennem Vesterbros digterkvarter. Jeg vil slendre langs med Saxogade, Øenslærgade, Kingosgade. Og jeg vil gå videre fra Vesterbro. Jeg vil gå ind over Hovedbanegården. Jeg vil passere den i gråt lys, og den vil være lettere sløret. Og den vil som altid ligne en gammel tårestribet film. Og den vil skære hjertet, som den altid gør. Fortravlede og forjagede folk vil vente på deres forbindelser. Familier vil komme med kufferter og barnevogne for at tage på weekend hos familien på landet. Og jeg vil stille mig i et hjørne og blive overvældet. Og ikke ville kunne gribe ind og heller ikke have lyst. Bare blive overvældet af alt dette liv, al denne mylder. Fugtige i øjnene uden påviselig grund og meget, meget fjern. Og når jeg har fattet mig, vil jeg ryste mine frakkeskuldre. Ryste Hovedbanegården af mig, som en hund ryster sin våde pels. Eller som når man kommer ud af biografen fra en film. Jeg vil tænde en cigaret og gå videre ned ad Vesterbrogade til Rådhuspladsen, hvor alle flakser rundt mellem busser og biografer. Og igen vil jeg bare stille mig og stå og kysse alle i mit stille sind, da jeg ikke kan gøre det i virkeligheden. Og jeg vil vide, at her et sted på disse sten ligger hele mit liv og alle mine drømme, ganske som så mange andres liv og drømme.